Hej, jeg hedder Jimmy Rose, og jeg er ejer og daglig leder af Lyder Akustik. Siden slutningen af 80'erne har Lyder Akustik lavet rigtig mange løsninger for det offentlige. Blandt andet skoler, børnehaver, altså alt inden for institutioner og store kontormiljøer, hvor man har haft udfordringer med akustikken. Her hos Lyder Akustik laver vi mange forskellige typer løsninger. Det kan blandt andet være inden for hygiejne, hvis det er hospitaler eller fødevareindustrien, hvor det kræver hygiejne. Vi laver også løsninger, hvor design har en stor fokus hos kunden, hvor de ønsker, at der skal være blandt andet akustik, billeder, eller det skal være noget med noget stof. Min hverdag, det går med, at der er mail, der skal besvares, og planlægning af køreture ud til kunderne, hvor vi laver lydmålinger og laver rådgivning omkring akustik. Jamen altså, vi bliver jo altid kontaktet af de virksomheder eller institutioner, hvor det nu er, ikke? Også, hvor at det er jo mere og mere i fokus, at medarbejdere i dag ikke vil gå i det der, når der findes nogle løsninger for dårlig akustik og støjproblemer. Man kan sige, at i dag, altså, der er flere og flere arbejdspladser, hvor der ligesom også bliver lavet de her arbejdspladsvurderinger, hvor det er et stort tema omkring akustik.